vi skal finde ud af, hvad vi har lært til Science Cup i dag. Hvad sker der? Ja, det skal vi ikke. Ej, jeg har Kasper derinde på toilettet. Lad os lige gå derind. Kom lige og spørge ham. Pigetoilettet. Oh ja. Hvad har du lært? I dag har jeg lært at anvende sådan nogle forskellige teknikker til, hvordan man kan stemme imellem nogle kreative og logiske sådan sider af hjernen. Og så på den måde kan vi lidt af videreudvikle idéer. Oh yeah.